Aktivistiske kunstgruppe Vojna. Vi har været her en hel uge og lavet aktioner, der skal belyse situationen i Rusland. Vi har fokus på menneskerettigheder og politiske fanger, som er et kæmpe stort problem, som den danske regering ser igennem fingrene med. Vi har lavet aktioner, der i tale sætter, hvordan den danske befolkning er racistisk og ikke selv gør noget som det helst. Folk bliver derhjemme og liker ting på Facebook. Vi har gjort aktioner, der skal belyse de her ting, der skal opfordre folk selv at tage stilling. Tage stilling og tage afstand fra de ting, man føler, man kan relatere til, som er forkerte. Folk skal ikke være apatiske. Denne aktion hedder Fuck Hypocrisy. Og i dag har vi valgt at tage afstand fra Roskilde Festival i samarbejde med Danske Bank. Roskilde Festival er en humanitær og en orienteret organisation. Vi vil på et eller andet punkt det bedste for folk. Men alle deres penge for de tjener går til Danske Bank, som investerer i våben, investerer konkurrerer i fødevarer, der er med til at skabe de samme bunkersted, viser og kontrolfestival bekæmper med alt velgørende arbejde, vi gør. Fuck hypocrisy. Stå ved, hvad I tror på, og gør noget, og få andre til at gøre noget, i stedet for at bange for at opdrage deres medborgere. She fucks dog. They fuck elephant. But all of us